Velkommen tilbage til min lille bindestue. Min lille rotterede, min lille hul. Jeg ved egentlig ikke, om det er jer, der skal sige velkommen til mig, eller mig, der siger velkommen til jer, for det er jo mig, der har været væk i lang tid. Og det beklager jeg. Der er nogle stykker, der har taget fat i ørerne på mig, og hørt, at jeg snart begynder at lave noget igen, og jeg har sagt jo alle gangene, i forventning om, at jeg kommer i gang. Men det gjorde jeg faktisk ikke. Men nu prøver jeg. og det håber jeg... Jeg håber, det her det også kommer ud. Så hvis I ser det her, så er det lykkes. Jeg ved ikke lige, hvad der skete i sidste stykke tid. Jeg har egentlig fisket. Jeg har egentlig haft optaget noget video ude i vandet. Hovedsageligt bare nogle kaster, noget lidt fisk. Men jeg har aldrig rigtig nået mig sammen til at klippe noget til en endegyldig film. Jeg tror simpelthen, jeg har manglet rød tråd i alt det, han har lavet. Så siden T-Shirt Open har der jo sådan set mere eller mindre været stille på min kanal. Men det, nu skal jeg have lavet om på det, nu skal vi i gang igen. Og i dag starter jeg med sådan en lille introvideo. Sådan et velkommen tilbage til havoverfladen, her Andersen. Hvor jeg vil snakke om lidt om, hvad der skete her på det sidste. Jeg vil snakke lidt om det nyeste udstyr, jeg har gang i. Også hvad mit løbende næste projekt der kommer til at blive. Simpelthen bare tage det for en anden af, og så ser vi, hvad der sker. Men som sagt, jeg har jo ikke rigtig fået filmet i lang tid. Eller jo, jeg har filmet, men jeg har ikke klippet noget sammen. Hvorfor jeg ikke har kunnet også med sammen, det ved jeg i bund og grund ikke. Men der har bare manglet et eller andet, før jeg fik det gjort. Så det går vi i gang med nu. Første projekt, jeg vil hoppe ud i, er går i fuglebindingsverden igen. Og det starter jeg umiddelbart op på, når jeg engang er færdig med det her videoshow, så begynder jeg at arbejde videre på det næste. Og det bliver, der kommer en række fluebindingsvideoer, hvor jeg binder fluer. Men det der er, skal være, ligesom være temaet, er lidt, lad os kalde det alternative fluer. Det er egentlig ikke alternativ på nogen måde. Men jeg har altid, når jeg har bundet fluer, har jeg bare købt dubbing. Og brugt det, som det nu gange skal bruges, og så er det der. Hvis jeg så ikke kunne finde den dubbing, der skulle bruges, jamen, så har jeg ikke kunne lave det mønster, jeg egentlig havde i hovedet eller et eller andet. Og det hele kommer så egentlig af, eller hele den her serie kommer så af, at jeg for noget tid siden så en flue på Facebook, på fluer og fluebinding, tror jeg, han hedder, af en gut nede i Sønderjylland. Jeg mener, han bor omkring Christiansfeld. Han lavede en flue, der hedder Fælderfluen. Og jeg kan faktisk ikke huske, om det er en rej, eller om det er en baitfish-flue, men de to fluer, jeg har set ham lave, er vist nok med samme dubbing, og den er ret fræk. Og det er sådan lidt... det minder sådan lidt om noget hare med noget flashfiber i, og sådan meget blanding af meget rustik naturmateriale, og så de her små syntetiske nistre, der stikker ud med noget flash. Den er super fed dubbing. Og den har jeg lidt kæmpet for at finde, jeg har ikke rigtig kunne lade sig gøre. Og så sad jeg en aften og tænkte, hvad filen gør jeg nu? Fordi jeg vil rigtig gerne binde noget, der mindede om det. Men jeg kan ikke finde den her dubbing. Alt hvad jeg har er enten total flash eller total ikke flash. Og jeg skulle have noget, der var naturligt at se på, altså noget hare eller et eller andet. Men hvor den lige havde nogle små stråler. Og så fandt jeg ud af, at jeg har jo tit set folk, de blandede deres egen dubbing. Tog noget fra en pakke, noget fra en anden pakke, noget fra en tredje, og klippede lidt i det, og også blandede det, og mixede det. Og det tænkte jeg, nu hopper jeg faktisk ud i det og prøver det af. Og det er så endt ud i den her lille bunke, som jeg efterhånden bundet en del fluer på. Som egentlig er noget hare, det er noget gammelt noget. Og jeg så har nogle flashstråler klippet i, og så mixet der nogle omgange, og så har jeg noget Jensen see-through dubbing i også, hvor der også er lidt flash i noget brunt. Eller der er nogle, det er noget sand, eller sådan noget flash. Slå røvl. Dubbing er sand.
Jeg finder den. Det er langt nemmere. Det er den her. UV-tan, eye-stopping. Så har jeg klippet lidt af den i, ned til det her grå hare. Og så har jeg taget nogle flash-fiber fra... Jamen, det finder jeg. Det kan I se, når jeg laver mit flueblændingsvideo. Jeg vil starte ud med at vise, hvordan jeg blander nemlig min første video. Det er så kommet det her ud af, og det er super, super fedt. Jeg ved ikke, om I kan fornemme flash-strålerne deri. Et af de mønstre, jeg laver, er... Nu får jeg ikke lov til at se boksen. Fordi det er en af de ting, vi snakker om lidt. En af de fluer, jeg for eksempel laver, er den her Fygi. Med de her flash-stråler i, men ellers bare har lavet noget hare. Så den synes jeg er meget fræk. Så det er spændende. Det bliver mit første projekt. Derudover så skal jeg i gang med projekt C-Trotto. Det bliver Jyllandsbaseret i år. Der er jo det her 20 års jubilæum. Så der bliver kun én konkurrence, hvor man fisker både Jylland og Fyn. Og eftersom jeg bor i Jylland, er det markant nemmere for mig at fiske her. I forhold til, at afslutningen også er i Aarhus, og ved butikken i Tori. Så jeg har bestemt mig for at blive i det jyske, og tage nok ned til, formentlig til det sønderjyske og fisker. Men vil prøve nogle forskellige pladser af, og ud at testfiske lidt, og det bliver det nok det næste. Nu skal jeg lige have det her sommerfisker i overstået, som har været givet i det sene forår. Men har været rigtig skidt for mig her i selve sommerperioden. Har faktisk været rigtig dårligt. Jeg har lige været på Sjælland 2 gange af 3 dage. Altså faktisk 5 dage med... Jeg har vel haft 4 ture under vesten, både morgen og aften. Jeg har fanget nada. Nul og niks. Både ved Reersø har jeg fisket. Så altså jeg fisket en lille bitte smule op ved... Noget der hedder Klintbjerg. Tror jeg nok op. Helt op nordpå. Omkring Sjællands Odde. Men det var en meget kort tur. Der kom aldrig, jeg nåede lige at komme fisk ind omkring pladsen. Jeg så en masse, der begyndte at springe lige pludselig. Om det har været tobis, eller om det har været, lige har været derovre. Ja, det ved jeg ikke. Men det var ikke et stort havet i hvert fald, det jeg så. Men om ikke andet, så gav det noget liv på pladsen. Og det havde jeg en idé om, at så ville havet nok fulgt efter. Det er noget, jeg så bare lige oplevede, for nu er til at køre igen. Men nej, sommerfiskeriet har ikke været givet for mig. Det sene forår var godt. Om aftenen, skorstræk den tidlige nat, men ikke sommeren. Der er simpelthen ikke ramt, jeg har egentlig ikke været et stykke tid, udover de her Sjællandsture. Så nu må vi se. Det er udstyrsshow, jeg vil snakke med om. Det er nogle nye bokse, jeg har købt. Og for at gøre en kort, lang historie kort, eller hvad man skal sige, eller bare give hele historien, så starter det hele med, at jeg har valgt at begynde at gå med vest. Sådan en bandit her. Og jeg har egentlig altid været slingpackmand, og det er jeg nok også stadigvæk, når jeg skal have mange ting med. Men nogle gange, så kan jeg godt lige egentlig bare have den her på. Jeg kan have mainly alt det, jeg skal bruge. Kamera, pandelampe, lille tekop i ryggen, min hat, fluebokse, og hvad der altså lige skal være. Jeg måske lave måske en video en dag, hvor jeg lige gennemgår, hvad jeg har her. Det kunne jeg godt gøre. Men det, der så var i den, det er, at de fluebokse, jeg havde på et tidspunkt, de passede ikke ned. Jeg kunne godt lide at bruge de her lommer her. Der passede de ikke ned, de var for lange. Og i lang tid er min favoritboks hvad er de her Vision-bokse. Fordi de var tilpas høje til, at der kunne være kystfluer i. Og de vejer ingenting, og de er nemmere at have med at gøre. Og det må jeg egentlig haft en del af. Men de er ikke på markedet længere. Så jeg har med Søren og græsgange. Plus at det, der jo egentlig er mit problem med den her, det er, at den kan ikke være her i. Så jeg vil sige, at jeg kan ikke lukke lommen. Og den her op, der bruger jeg til min telefon, og den her bruger jeg til alt muligt andet grej.
Så det er min flueboks skal helst være den der, eller dem her. Og da jeg kun har en tilbage af dem, de andre som er gået til, så begyndte jeg at tænke nye veje. Så gik jeg først ned til min lokale grejmand og købte de her diverbokse, som i bund og grund har en fremragende størrelse. Fordi de kan lige præcis komme hernede i og lukke, og sådan. Ja, okay. Sådan der. Så kan den være der, den er lukket, og den er slim, for den er nemmere at mærke. Problemet er bare, at den er så slim, at du faktisk ikke har anden små fluer i, hvis du tager en klasse 8, 6, 4 flue i, eller størrelsen, så bliver det fuldstændig fladmast, så kan det godt være, at du bunder verdens flotteste flue, men den er simpelthen så kedelig at se på, når den trykker flad. Den kan godt være, at det er skide ligegyldigt, så skal nok puffe op igen her med trænerne, men når man nu har til at gøre sig umage og træne i mønster, så er det også træls, at det bare vil trykke flad. Så dem har jeg kun haft mine små fluer i. Så gik jeg her i Nyborg en dag og sjustede rundt og skulle finde noget til hjem til. Og så faldt jeg over de her bokse. Sådan nogle see-through mini-bokse, som jeg ved, der er forskellige, der har lavet dem her igennem tiden. Jensen har haft nogle af mine lidt større versioner. Kinetic tror jeg har lavet dem i den lille her, og der er sådan lidt forskellige, der har dem her. Men jeg synes egentlig til at starte med, at de var ret fede, der kan sidde lidt fluer i, og så kunne jeg minimere det hele lidt og sådan ting, og så passer det nok meget godt det hele. Issue er, at de har de her lange striber, det vil sige, at der kan sidde en to fluer i hver stribe eller sådan noget, men de bliver også hurtigt rodet sammen, så det bliver sådan lidt træls at have der i. Men det kunne jeg leve med. Det er så bare. Hernede i passer den sådan set også fremragende. Ingen problemer der. Og der kunne være de to, og jeg kunne have lige mere eller mindre af de fluer, jeg gerne vil have med. Men det kunne jeg så ikke helt, fordi der kan ikke være så mange i de her bokser, som man gerne vil have. Men om ikke andet, der kunne være det, jeg sådan lige skulle bruge i hvert fald de første par gange. Og så var det sådan set fint nok, troede jeg. Issue var bare, eller er, at når jeg nu står derude, har min stang her, striber, så det er sådan set selvfølgelig fint nok, men de fylder ret meget, fordi de er så tykke. Og det har jeg haft, nu har jeg haft med på en 5-6 ture, og til dels er det virkelig fint, og alligevel har der også været noget juks. I ser tykkelsesforskellen på dem her. Jeg synes simpelthen, den er for tyk til mig. Specielt når den kommer hernede, fordi den lomme, den ligger i, er samtidig også den lomme, hvor jeg har mit GoPro, hvis jeg ikke har det på hovedet. Min pandelampe ligger her i, mine briller ligger her i, alt afhængig af hvad det er, jeg lige bruger osv. Så ligger de her i. Så det blev hurtigt sådan meget bulket, og så kunne jeg ikke rigtig få hånden ind, og så synes jeg, det var lidt træls at gå med. Så jeg synes egentlig, de var for tykke i bund og grund. Men det var nu engang det, jeg havde, der fungerede bedst. Så fandt jeg ud af for ikke så længe siden, at Jensen var kommet med nogle nye bokse. Som jeg tænkte, jamen det skulle jeg da prøve af, fordi de havde mange af de samme kvaliteter som Vision-boksen. Nu skal de finde igen. Som Vision-boksen havde. Som jeg i bund og grund har været med for rigtig mange år. Og jeg har prøvet CF-design og alt muligt andet, og det har samme problem som dem her. Jeg synes, altså CF-design stinker langt væk kvalitet. Det er der ingen tvivl om, at de er lækre osv. Men jeg synes, de er for tykke. For mig giver det ikke nogen mening. Jeg vil hellere have to af dem her. For eksempel, end jeg ville have to CF Design på det tidspunkt. Men så kom Jensen som sagt med nogle nye bokse, som er den her, see-through boksen. Findes i, det her det er small versionen. Og så findes der en, jeg mener den hedder medium, men den her også hedder en large, det kan jeg ikke helt huske. Dem har jeg købt to af. Og så har jeg købt en tredje model. Som er den her, den er sådan lige en kende for stor til det, jeg skal bruge den til. Jeg havde ikke lige kigget målene anden, jeg havde bare kigget på billeder og tænkt, det så rigtig interessant, og det skal jeg lige prøve. Den her kommer til at være sådan en reserveflueboks formentlig. Men, så tænker jeg nok, jamen for fanden Andersen, du har jo lige siddet og sagt, at det ikke passer ned i lommerne, fuldstændig rigtigt. Jeg kan ikke få mig. Men, den her lomme,
Hvad er sådan en perfekt nede i? Det var så den lille. Så er der den store af dem. Den passer også perfekt. Og det der er det gode ved dem, hvis I tager tykkelsen på den, kan være det her sådan faktisk stadig mindre end den lille i tykkelsen. Og det her, det er jo som sagt, jeg kan ikke huske, om det er medium, men om den hedder large. Men prøv lige at se, hvor mange fluer jeg kan have i den. Jeg har jo ikke behov for at have hverken 2, 3 eller 4 bokser med. Nu har de lavet sådan et sommersortiment med mine natfluer, der er nogle små fluer, så er der noget rejer og noget baitfish imellem. Så jeg har slet ikke behov for mere, altså, og det her er jo i teorien også alt for meget, men jeg kan godt lide at have mange fluer med. Og den passer perfekt. Fordi den ikke er tykkere end den er, og fordi den egentlig har så meget størrelse, som den har, så kan jeg have alt det med, jeg skal med i én boks. Og så kommer den dernede i, og lidt. Og så kan jeg holde den her side flad, og den her over, den er også relativt flad, fordi det jeg har i den her, det er egentlig bare min linje. Plus det er ikke herovre, hvor jeg går og trykker ind, så den er god tilpas i størrelsen. Så det med, da jeg fik det med, tænker jeg, oh shit, det var måske lige overkanten størrelsesmæssigt i forhold til, at jeg går med vest til slingpacks og sådan noget. Perfekt. Men og jeg legede lidt rundt med den her, som jeg har i bund og grund har en super fed størrelse, og så passer også godt i en vadejakke osv. Men bytte lidt rundt på det, havde det med på en fisketur, og havde den ene og den anden med, og havde alle fire med, og det er forskelligt. Og fandt ud af, at det perfekte lige nu for mig, er den der. En alene bare den her. Den er røget i der. Og så kan jeg, hvis, lad os nu sige, at vi tager til Citroën Open, og jeg gerne vil have nogle ekstra med ud, jeg skal ud og gå langt, tage et eller andet spændende sted hen, hvor jeg ikke lige kommer tilbage til bilen i forløb. Så har jeg fundet ud af, at jeg kan faktisk have den her i inderlommen som backup, uden det giver nogen mærkbar stor forskel, igen på grund af, at de ikke er større end de er. Så det er sådan det helt store nye, der lige er sket på rejsiden. Jeg har faktisk lige over, at man kunne have den her ind. Hvis man nu virkelig ville have den med. Det var faktisk godt. Det er så fedt med de veste her. Der kan simpelthen være alt kan være de veste her. Det kunne faktisk godt lade sig gøre. Den kan jeg godt bruge sig alligevel. Så skal man bare sidde hen til sådan en reservebox. Men jeg tænker i bund og grund har jeg nok rigelig fluer til et år i sådan en her. Eller måske også sådan der resten af mit liv næsten. Lige knap. Men ja. Det er sådan det nyeste, der er sket herfor, men jeg er vildt glad for dem. See-through-boksene er klart min mest positive køb de sidste par måneder. Nu skal den her igen. Jeg ved ikke, hvorfor jeg begynder at få det varmt. Det er også varmt udenfor. Ja. Så det er sådan lige, hvad der er sket på grejsen. Jo, så har jeg... jeg fik jo en Citroën Open-billet af min hustru. Og det resulterer altid i en anden form for gave. Og hun valgte, at jeg skulle have mig et nyt fiskenet. Og det synes jeg, der var en god idé, fordi det har jeg måske til en lille side, hvis jeg nu en dag var så heldig rent faktisk at fange stor fisk. Hvilket jeg ikke har gjort i meget lang tid, så spørgsmålet om jeg tænker sig. Men jeg har fået sådan et deltagerbevis, præmieting. Det her Abo-mærke, tror jeg nok, det er. Jo, Abo kan sige. Som er sølv, og som vi snakker flydende. Det er det, fordi det kommer lige lidt senere i historien. Egentlig et meget fint net. Dejligt stort net. Pose med gummi. Og en rimelig fornuftig, stærk magnet. Jeg har dog et anke ved det her net. Og det er, at på min første eller anden tur med det, var jeg ude at fiske i nogle relativt seriøse bølger. Ikke noget, man ikke kunne fiske i, så jeg gætter på, at jeg er langt fra den eneste, der går ind i den her. Og der kommer noget pres på tingene på et tidspunkt, og der er måske også røget en lille smule tingeltang i nettet, men ikke noget sådan voldsomt, der ikke vil lukke kilo deri eller sådan noget. Og lige pludselig fra en sekund til det andet, så snapper den her ud. Og jeg mister faktisk nettet, og kan ikke finde det
i 2 timer, indtil jeg lige pludselig ligger op ad stranden et stykke længere hen. Så er jeg heldigvis tilbage igen, men det synes jeg er lidt... Altså, så er lidt noget billigt bræl, at det ikke kan holde til brug i rough weather. Så der skal man finde på en anden, hvis man køber. Net i sig selv er sådan set fint. Der kan jeg ikke sige så meget, tror jeg. Men jeg synes, det der er lidt noget bræller. Og jeg ved, Troels, jeg fiskede med til Citroën Open, som jeg også har nævnt flere gange i videoen, jeg har en del med at gøre. Han fik det som sin billet til forårskonkurrencen, hvor vi fisker sammen. Og han mistede også sit net på dag 3. Fisker igen et sted, hvor vi vader lidt dybt, der er lidt bølger, ikke noget voldsomt. Den der springer, nettet forsvinder. Så han fik heller ikke sit net med for den weekend af, så det er rent held, jeg faldt mit, ellers så var det faktisk også forsvundet. Men så ja, ikke optimalt, ellers skal man finde en eller anden løsning, hvor der tror man er noget stærkere end det, de leverer på deres eget produkt. Hvad er der kommet noget nyt til ellers? Nej. Ikke rigtigt. Jo, måske. Som I nok ved, jeg kan ikke huske, om jeg har sat det her før. Hvis jeg har det, så beklager jeg. Som I ved, så har jeg jo længe gået med Newsonhjul for Ensen. Det er jeg veldig glad for. Så kom der et godt tilbud en dag. Fra Grej-eksperten, tror jeg det hedder. Hvor jeg købte lillesøstermodellen til Newton. Den hedder Penna. Og det er edderspark med også et fedt hjul, synes jeg. Noget mere sådan elegant i sin udformning. Minder mig på en eller anden måde lidt om sådan et sådan Waterworks hvad det hedder, ikke Speedster, den anden Force. Den har sådan lidt det over det. Den er lidt lettere, tror jeg, end Newton, eller er den? Nej, det er den måske ikke engang. Men bare et super fedt hjul. Det kører som ikke som backup. Jeg har egentlig valgt at sige flydeline, intermediate line. Og så tager jeg bare, hvad jeg nu skal bruge. Det spiller pisket godt. Så har jeg nogle ekstra spoler til det her, hvor jeg så har min skydehoveder i flydende og intermediate på. Så jeg relativt hurtigt kan skifte rundt på tingene. Men igen, skal man bruge et hjul? Det er hammerfedt det her. Det er virkelig glad for. Og som sagt, Grej-eksperten kører bud på det en gang imellem. Jeg fik det derovre til, jeg tror de kørte 50% i en eller anden påske, eller hvad det var for noget, det ved jeg ikke. Det var i hvert fald til en skarp pris, rigtig godt hjul. Lignemæssigt fisker jeg jo stadigvæk quickshooteren, som jeg har nævnt før, den er jeg, for at sige det, pisse glad for. Ja, så er der ikke så meget mere. Der er ikke så meget nyt. Nej. Jeg tror egentlig, det var den her video. Lige kort, lige kom i gang igen. Nu siger jeg kort, den kan jeg så se, den allerede er på 23 minutter, så det kan vi diskutere, om det er kort. Men det er begrænset interessant, der er blevet snakket om. Men ja, jeg er i gang. Og den her video bliver forhåbentlig udgivet nu, når I sidder og ser den. Men snart for mig. Og ja. Så håber jeg, at I ser med, og fremadrettet også, og jeg håber, I er glade for, at jeg er tilbage. Og så skal jeg nok prøve at lave det lidt mere fast. Et lidt mere fast program på mine ting. Så jeg kommer lidt i gang igen, og jeg skal sidde og vente. Så kommer der 4 videoer inden for 14 dage, og så kommer der ikke noget i 6 måneder. Det er lidt tåbeligt. Men jeg håber, at vi er i gang igen nu. Tak fordi I så med. Vi ses derude.